også vandet. Så. Hey, nu kører jeg bil. Nu holder vi ved, fordi det er gul lys og bro her, så. Tua, giv dig godt lige at flytte dine fingre. De har tændt og lys. Er vi oppe på nu? Ja. Prøv at se, det er et juletræ oppe midt over. Kom lige, når vi kommer under den her, så kan du se. Prøv at se, det er et lille juletræ oppe på toppen. Se det? Og nede den bagerste top, nede er det også. Ja, så har han også inde oppe i top. Ja, Hvad er det? der er juletræ oppe. Prøv at tænk, de mænd, der har skudt helt det op og sat det op, det var højt ned det op fra dig. Har de klatret deroppe? Ja. Ej, Er det stød oppe? de har en elevator, hvor de kan komme op med. Men de har jo sgu gået og sætte et fast derude. Blæser det meget? Om Ja, det men blæser. De gør et dyrke. Mænd har ikke sådan et op, når det har blæst så meget. At blæser det meget? Ja, lige nu kan du ikke mærke, at du rusker lidt i bilen. Jeg kan i hvert fald godt mærke. Hey, hvor står det? Hvad? Jeg tager stien. Nå, det må da vente, så det går hjem. Det var ikke lidt mere hjem. Ja, okay. Skal vi høre blæse? Så nu kan du bare se juletræet op på siden. Ja. Har det en elevator? Ja, jeg tror, de har en elevator, så du kan komme op med. Nej, de har da Spider-Man til at sætte det op. Er det rigtigt? Ja, det har de. Ja, det tænker jeg jo ikke lige over, at de har. Han kravler jo bare lige, så er han deroppe, så har han lige sat juletræ op. Han har også set de andre lys på. Nej, han skyder et spind ned i det, og så passer han lige op. Altså, har du ikke nogen fantasi? Nej, det har jeg ikke, og slet ikke i forhold til Spider-Man. Det er jeg sige. Det er lidt lost. Wow, har du... Skal vi se langt ned? Hvor vi er langt ned. Det er rigtig langt. Vi kan ikke rigtig se nogen ski. Prøv lige at se, at poste jo, den fisk rundt som skoldski i pæsk. Hvor skal man blå flag til? Ligesom man kan se, om det hvor den vej vinden kommer fra. Hvad var det for noget? Der er på toppen, det hold der. Hvad var det? Hvad var det? Wow. Nu er vi også helt oppe på top her lige om lidt, så går det. Det er sådan en sort stang, hvis de har taget lys op. Det er faktisk, så må jeg sige, men jeg kan ikke trække op i 5 minutter. Og hvor meget værd er det? Ja, vi skal lige hæve igen, og så er det det. Det er ikke noget at sige til, hvis de kommer. Ej, det jeg tror også, at det går så længe vi gør. Jeg håber, at vi nu er ude. Ja, Smil! jeg filmer hele turen over. Ja, det er rigtigt. Ja, nej. Det tager bare lidt længere tid, men det Nå, ja, det er faktisk 4 minutter har vi taget. Hvor meget? 4 minutter til mig nu. Jamen, det kommer til at tage noget tid at komme over her, for vi er Ja. lige halvvejs nu jo. Shit. Bare kaffe. Bare vi Nej, jeg er sgu ikke nervøs. Det går fint, det her. Men jeg tror, det kunne gå. Nu kan jeg ikke det komme. Jamen, det er da rart at se, at folk ikke kører sådan forholdsvis fornuftigt, når det er så stemt. Jeg ved jo ikke, om den foran i viser et eller andet. Men du kan se, at det ikke kan noget. Trækker ind foran den næste, så kommer det sikkert igen. Jeg gjorde det da også. Jeg tager lige sådan en. Fordi du styrer jo kontra hele tiden. Ja, og når du så kommer ind, hvor det ikke er det, så helt. Der siger man bare altid til sig selv, så slap bare af, fordi bilen skal nok finde sin vej. Mor,
mor, må se juletræer på toppen. Se nu dingleren igen. Så er det vores tur. Ja, jeg tror ikke, at vi kommer op. Jeg får at se, hvor stadigvæk var det. Hvornår går vi nedad, mor? Det gør vi nu. Østers og Vesters. Jo, det synes jeg. Hvornår er vi væk fra broen? Der går altså lige noget tid, inden vi er væk fra broen af, for der er jo også lavbroen, vi lige skal over her. Dem der, de er faktisk værre end broen. Ja, det er også, de fylder jo mere. Og så kommer vi igen. Mor, kan den have Så bro? får det værre hernede. Mor, men der er lukket Men nu er bro. det i forhold til Det er lidt vildt. Hvornår er lukket broen? Nu er vi der over den. Nu er vi over den høje bro, så skal vi over den lave bro. Jamen, jeg synes, at det er værre hernede. Og holde det. Du kan skynde, kom.